Den der... Det er entusiasme. Ja, det er ja. Den der Storm P-vittighed, jeg prøvede at fortælle, den lød bedre. Du har jo fortalt mig den. Det var meget sjovt, at du fortalte mig den. Jeg fortalte forkert, gjorde jeg? Skal jeg fortælle? Ja, prøv en gang rigtigt. En fuld mand møder en musiker ved et selskab. På tegningen, der ser man sådan nogle fluer rundt om en fuld mands hoved. Så siger en fuld mand til musikeren, som er en lille mand med midterskilning fra 40'erne af. Siger, jeg hører, de spiller violin. Så siger musikeren, umuligt, den hænger derhjemme. Sådan skal den være. Der har vi opnået det meget sjældent, at en vittighed bliver sjovere anden gang, vi har fortalt det meget. Det er meget sjældent. Jeg er ellers ikke så god til at fortælle vittigheder. Det synes jeg, der går meget godt. Du er vild med Storm P. Jo, det er jeg. Ja. Må man ryge? Det er jo ikke svensk færdsel, det her. Nej. Værsgo.